velkommen til den her video. I dag har jeg Stefan med, og i dag skal vi lave en challenge, en benblåsningschallenge. Må jeg lige hurtigt vise til jer? Prøv at se. Vi viser lige til jer. Skal I se? Viser lidt til jer. Og ham der er kameramand, det er så vores spiller. Hej! Nu vil vi bare åbne, og så vil vi forklare alt. Og vi har brækmos og noget vand. Jeg får... Tyggegummi. Ja, godt. Jeg kigger lige ned på den ene ben. Sådan med den. Ja. Der er alle mulige slags farver, er der. Jeg kan også huske at sige, hvad for nogle farver der er det. Vi skal Tag dig med hjul lidt. dreje på sådan en hjul her. Jeg rykker mig lige. Og I siger bare, når jeg skal stoppe. Vi skal dreje på sådan en hjul her, og så kommer rundt, og så den vi lander på, den skal vi så tage herfra. For eksempel når vi lander på Og kunne ikke sige Cecilie? den her. Cecilie. Den her, den blå fersken, Altså, så skal hvis- vi tage sådan en Vi fersken. kunne sige, hvis I kommer op på 10.000 likes, så laver de en video til. Og hvis der kommer op på 10.000 likes eller abonnenter, så laver vi en video til. Og hvis du ikke kunne høre min fætter, så gør det ikke noget. Nej. Og Jeg så, skal bare lige forklare hende noget om det. hvis vi lander på den her, så skal vi tage den fersken. Og så Nå, skal må jeg lige hurtigt vise barn? Hvad? Må jeg vise barn? Så det er ligesom det, man skal gøre. Og nu går vi bare i gang. Du starter. Okay. Stop med drej. Og skal du huske at fortælle, hvad farve det er? Vi tager sådan en fersken. Hvad farve Det det er er? sådan en orange med røde pletter. Der røg noget ned. Jeg skal lige beskytte mit hår. Okay. Jeg skal komme dem ikke have. Fersken eller vin. Fersken eller bræk, tror jeg. Fuck, det blev klamt, mand. Hop nu i gang. Fersken eller bræk. Fersken eller bræk. Okay. 2, 1. Jeg skal huske at fortælle, hvad det smager af. Ja! Jeg fik fersken. Hvad fik du, Cecilie? Juhu! Ej, nu. 1-0. Ej, nu begynder en dårlig smag om. Nu står der 1-0 til Stephanie. Jeg har et. Og Cecilie har 0. Jeg har lige sagt det. Jeg lige vist noget på mit hoved. Og det spiller Vi viser lige et drik. Iu! Kan du stadig smage? Okay, så Din tur. Vi skal se. Spændende. dig. Brun. Brun. En grøn. Vi skal grøn ind. Ja. Og det er enten lime eller lyslående græs. Og jeg er ikke færdig. Og lyslående græs, det er altså god. Den er altså god, selvom... Men man kan smage, om det er nyslået græs eller lime. Vi kan bruge den her til at putte tyggegummi på. Ja. 3, 2, 1. Hvad fik jeg? Lime. Nyslående græs, men det er god. Ingen af jer har... Og jeg er lime. Nå, det var så den anden del minus. Nu har Cecilie 1, og Stephanie har 2. Nej. Jo. Nej, for det er fint. Nå, jamen, skal synge. Hvis man kan lide den. Okay, nu er det mig. Jeg skal lige have noget at drikke. Cecilie skal lige have noget drik. Nå. Stephanie kom til at dreje på hjulet. Okay, så filmer jeg lige hurtigt til jer. Sig hej til jer. Hej. Hvis I hørte det der, så tæller det ikke med. Det var bare melde. Ja, det var bare alle der spiller. Okay, er du klar? Ja. Okay, det er land på en grøn og det er en lysegrøn med Så nogle meget grønne pletter. Ja. Stop! Stop lige bånden. Tyk. Der kom lige en lille... Må lige hurtigt vise den op og sige, hvad der skete. Der skete lige, at de tabte en jellybeans. Hvad er det her? Det er enten sure sokker, tror jeg. Jeg skal have den. Eller
på. Pære. Ja. Saftig pære. 3, 2, 1. Så. Nej, det er bussemælk eller pære. Her. Lidt mere. Er lidt af pære. Mest af pære. Væk med den! For helvede, du klammer. Jeg tror altså, det er pære. Jeg har fået... Jeg har fået... Busmand. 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 Jeg har fået... Her, tag din vand. Hvis du har fundet vand. Også med vand. Godt tage min. Godt tage min. Nå, de låner lige vand. Shit, det var... Eller koldt. Det er fordi, de skal gøre det koldt til på Det er mit, der er koldere. Kom nu i gang med en og mere. Ja, sådan der. Mit, det varmer end dit. Prøv med. Det er faktisk lige meget. Jeg står sådan her. Ja, kom så. Lad os se, hvad du lander på, gamle. Hvad bliver det? Det var den grønne, den har vi haft. Den har vi også haft. Og det er den hvide, enten... Nej, I kan, det er lige meget, hvad for en I lander på, så skal I bare tage den igen. Nej. Og I skal igennem alle farverne, så stopper vi nemlig videoen. Skulle du have en til? Vil du også have en? Nej, Det er, Nej, tak. ikke mig. det er enten Måske. baby wipes eller kokosnød. Jeg vil godt prøve at smage alligevel, hvis det... Jeg vil godt prøve at smage, hvad baby... Wipes. Må jeg godt låne noget af jeres vand, så? Ja, det er Jeg spiser vand. numseklude. 3, 2, 1. Må jeg også låne en sprogsvand? Jeg har fået kokosnød. Hvad kan du få mig? Det smager vådservietter. Kokosnød, det smager mig mega godt. Min sådan en sur dags. Så min smager lidt af en sur dags. Nej. Hvorfor smager den det? Giv mig den. Det er nu. Hej. Må jeg være med? Ja. Jeg har ikke fået nogen. Det må du godt lige om lidt. Jeg fik kokosnød. Jeg får sådan en sur dags. Okay, Fuck det der klam, mand! Hallo, må jeg ikke være den, der streger? Fordi jeg er Jo. Amalie drejer. Amalie, hun drejer, og det er så... Jeg viser lige på Amalie. Jeg viser lige på Amalie. Så siger du, der drejer. Det er mig, der drejer. Er det til jer alle sammen? Nej, Nej, det er kun til mig og Stephanie. Okay, jeg blev det. En hvid, den har I lige haft, så den skal de ikke have Du igen. får også den der, hvor du kan se det der. De skal ikke have den hvide. Og den grønne har de også haft. Hvad har de ikke haft? De har ikke haft brun Skal eller... jeg vise dig, hvad vi har haft? Ja. Vi har haft den der. Grøn. Okay, jeg kigger lige væk. Og den der. Så kan du få lov til at snakke lidt. Og så har vi Kan du alle bare sige de sammen. grønne eller de røde? Vi har fået begge grønne, og så den der. Den hvide. Jeg skal Og så den der. lige at Amalie. vi Og så skulle lige den finde noget. De har ikke Sige noget, så Den er brun, blå. Nej, nej. Nej, jeg viser lige ølerne. Og den er den anden. Vi har Det var så undelt. Nej, ikke. Og vi er Marie. Det blev da... Alle farver. Okay, vent lige. Enten... Det er alle farver. Og det er enten Intet hvad? Stinkende sokker eller Tutti Frutti? Tutti 2, 1, nu. Hvad blev dit? Jeg har stængt det sokker væk. Og jeg skal kraftigt også prøve at smage en. Hvad for en? Hvilken is har I fået? Giv mig en brækspand for helvede. Ej, hvad så? Hvem? Der er et stykke tyk om det. Om ikke de ser bare sådan her ud. Hold luk til det. Det lugter helt vildt dårligt. Hvad er det? Nej, jeg er med. Ej, de er trøjfutte. Er I klar til at vide, hvad det næste er? Ja. Enten er det hundemad For helvede. eller chokoladepudding. Hundemad. Hundemad eller chokoladepudding. Jeg skal lige have noget. Okay. 3, 2, 1, go!
med tandpasta. Jeg har aldrig... Den er helt vildt god. Så prøv at tage en. Ej, han lugter virkelig. Ja, prøv at tage en så. Nej. Må jeg godt prøve Jeg har at have taget din? Må jeg prøve at have din? 1, 2, 3. Nu! Den kan man ikke spille ud. Hvad fik I? Blåbær. Den er vildt tykkerne. Nej, til dag. Tandpasta, det er den bedste. Okay, så kan I lige så godt bare tage den. Rådne æg eller smørpopcorn. Jo. Rådne æg eller body popcorn. Body popcorn. Kom så. Body popcorn. 3, 2. Jeg er ikke klar på filen. Det er den gule med den. Hold kæft. Ej, jeg fik meget gul på. Er det godt eller dårligt? Det kommer an på, hvad det er. 3, 2, Nej. Ham nu så. 3, 2, 1, go! Nogen der får en røgn æg. Jeg har aldrig... Nu må vi prøve at se. Prøv at vise jeres brækspanden. Det siger du så klart. Pige, mens så går jeg ned og henter en brakspande og noget vand. Nej. Jo. Hvorfor? Fordi hun skal være med i næste omgang. Skal jeg stoppe? Nej. Det er fordi, prøv at vise din brækspand. Nej, for hun er lidt. Steffi. Det er Steffis. Nej, nu kan I få lov til at snakke lidt. Stop! Skal jeg sige det? Okay. Tusind tak, fordi I så meget. Husk at like til Cecilias kanal. Og hvis I får... Hvis de får... Og hvis der er, at jeg får... hvis der er for 1100 eller sådan noget Nej. likes, eller Nej, det får du ikke, Cecilie. Bare sig 10. hvis der er for 10 eller sådan noget. Likes. Likes. Så laver hun En ny video. en chili challenge. Så laver Cecilie en chili challenge. For helvede! Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg hørte på det der. Er det noget sådan en skraldspand? Ikke mig. Så vi siger bare hej. Du skal derud. Nej, jeg gider ikke. Hej! Vi siger hej. Hvorfor skal jeg direkte gøre det? Fordi du skal derud. Nej, jeg gider ikke at gøre det.